i vloggen. Mit navn er Daniel Jensen, og jeg har ikke nogen trøje på. Men det skal vi ikke snakke om lige nu, fordi det er simpelthen sådan, at jeg ikke er den eneste i Verden Venter. Denne dejlige serie. Videre til Malou. Farvel. Hej allesammen. Mit navn er Malou Kostrup. Jeg er 19 år gammel, og jeg bor i en lille by i Nordjylland, der hedder Klarup. Der bor jeg sammen med min papfar, min mor og mine to lillesøstre. Og så skal vi selvfølgelig ikke lige huske at glemme den allervigtigste her i huset. Carlos, familiens hund. Ham må man simpelthen ikke glemme. Ham har jeg simpelthen gået næsten tur med hver dag, siden jeg blev student i sommer. Og nu får vi fucking humor på og skal feste hele ugen. Det er så fedt. Jeg ved allerede, og jeg har det ret dårligt. Så er jeg klar til at give den gas i morgen. Fuck, jeg er nervøs. Nu er der hvor lang tid? En kvarter, til vi kører. Jeg skal give mig hue på. Så er vi sat med studenter. Eller jeg er student. Jeg må til at hygge med mine veninder nu, som jeg har set fest lidt i to dage. Men det er selvfølgelig ikke kun ture, der er blevet gået, inden at jeg skal på den her jordomrejse. Jeg har simpelthen også fået knoklet en hel masse igennem med arbejde, både hvor jeg har været fuldtid på McDonald's i et halvt år. Så der har jeg brugt rigtig meget af min tid, inden at jeg har skulle ud og rejse. Hej! Ja, jeg skal betale. Ja. Men så har jeg simpelthen også undervist og arbejdet som danselærer sammen med min lille søster. Mille! Hej! Og det har været så fedt, fordi det er en ting, vi sådan har gjort i tre år sammen. Så der har vi seks hold lige nu sammen, som vi underviser, og det er så fedt. I min fritid, der laver jeg faktisk selv rigtig meget video på min egen YouTube-kanal, som I lige kan se lidt af her. Ja, jeg har så lavet cirka YouTube i et år snart, og jeg har cirka 1000 mennesker, som faktisk følger med lige nu, hvilket jeg synes er helt vildt. Jeg snakker rigtig meget i mine videoer og fortæller åbent og ærligt omkring nogle af mine tanker. Og har også min familie med i nogle vlogs, og også mine venner. Så har jeg filmet, da jeg blev student, og generelt så er det en kanal, hvor der er virkelig meget, hvor at det kommer lige fra hjertet, og hvor jeg egentlig bare har lyst til at give folk en masse god energi. Inden at jeg skal afsted, så tænker jeg, at jeg lige vil lave en lille video omkring mine råd til at kunne føre op til en jordomrejse her, fordi det er ikke ligefrem super billigt. Så af min arm siger jeg bare, det er i dag, jeg skal betale så mange penge til den her tur. Det er godt nok mange penge. Og man, jeg ved jo ikke engang, hvem jeg skal afsted med endnu. Altså, man ved jo ikke. Nej, du lærer dem at kende. Ja, det ved jeg godt. Men når jeg sådan kigger ud, og der er det her vejr, så bliver jeg ret glad, når jeg tænker på, at jeg skal afsted lige om snart. Men vi har også grædt lidt, ja. Faktisk. Åh, ja. Også sådan det der med, at jeg kan lukke døren ind til mit værelse. Hele bad og toilet. Det havde jeg ikke tænkt over. Det er rigtigt. Det kan være, at jeg får helt forstumpet de første, de første par uger. Velkommen. Hvor at jeg skal trykke godkendt til den her lille betaling. Au, au. Are you ready? Har du 90.000 fattigere med nu? Ja, det gør au. Mit første råd, det er helt klart at begynde at søge et job, inden at du får sabbatår. Fordi at hvis du i 3.G tænker, jeg søger da bare lige et i juli måned, det må sikkert være rimelig nemt at kunne finde et job her i sabbatår, så kan det godt være, at du tager fejl, fordi jeg ved i hvert fald nogen, der først har fået arbejde i september og oktober. Og det er rimelig kritisk, hvis du så allerede skal afsted i januar og februar og kunne nå at spare nogle penge op inden det. Så ja, virkelig ikke tøv med at søge et arbejde allerede i 3.G, måske allerede ved sådan april måned. Og selvfølgelig tænk over, hvad det er, du gerne vil af jobs, men når du så får tilbudt et, så måske tag imod det også, uanset om det ikke er det allerfedeste. Og du skal sådan bare arbejde til kl. 11. Altså jeg troede faktisk ikke, at McDonald's ville blive en stor succes for mig, men nu har jeg været der her i et halvt år, og jeg kommer til at savne at være der, og jeg er virkelig blevet positivt overrasket, så nogle gange er det ikke så slemt. Mit andet råd, jeg vil helt sikkert være at lave den her opsparings- og fornøjelseskonto, fordi med fornøjelseskonto, så husker man ligesom også, at man kan hygge sig lidt inden, at man skal afsted på rejsen. Og opsparingskonten er selvfølgelig super god i forhold til, at man overhovedet skal nå at spare op til den her jordomrejse. Og de her lommepenge, man også skal have med. Det er allerede den 12. november, jeg skal skrive alt det her ind og betale rejsen. Og jeg er sådan her, what the fuck, det er lige om lidt jo. Jeg skal lige have noget mit pas inden det, og han lige har fundet ud af med rejseforsikring, og hvordan det lige fungerer. Og jeg skal også have bestilt vaccinationer, og jeg er sådan lige ved det, der kommer meget tæt på. Og så skal I selvfølgelig også lige være lidt sådan, måske lidt kritiske i forhold til, hvad måned det er, fordi at det er december måned, hvor man skal købe en hel masse julegaver og sådan noget. Så kan det godt være, at der kommer lidt mere over til fornøjelseskontoen. Det gjorde der i hvert fald i min december måned. Men hvis for eksempel jeg tjener som fuldtid, både med dans og på McDonald's, cirka 10.000-12.000, så lægger jeg gerne 9.000 til side, og så er resten så til fornøjelse. Og der hygger jeg mig så også.
Mit tredje råd til jer, det vil nok helt sikkert være, at hvis I har muligheden for at ønske jer nogle penge til f.eks. studentergilde, til fødselsdag osv., så gør det. Og så måske forklare jeres familiemedlemmer og venner, hvad det er, I rent faktisk er i gang med at spare op til, fordi så er jeg altså helt sikker på, at de har lyst til at hjælpe jer med at kunne komme på den her mega fede tur, der venter jer. Og mit fjerde råd til dig, det vil helt sikkert være, at læg penge til side, så snart du kan. Altså, hvis du for eksempel i 2.G eller 1.G allerede der har et arbejde, men ikke måske helt ved, hvad du skal bruge de penge, du lægger til side på, så alligevel gør det, fordi at jeg vidste heller ikke 100% i 1.G eller 2.G, hvilken rejse med Dansk Studiecenter det var, jeg blev på. Jeg vidste bare, at jeg rigtig gerne ville med dem på tur, og så lægge dem til side, fordi uanset hvor dyr rejsen den er, så er det mega rart at vide, at du har nogle penge til dit sabbatår, når du skal ud og rejse. Så ikke tøv med at lægge penge til side, bare gør det. Mit femte og sidste råd, det er at tænke over de andre udgifter og de lommepenge, du mangler med på turen, inden at du tager afsted. Det gør jeg i hvert fald selv lige nu. Overvejer lidt sådan, hvad vil jeg gerne opleve, mens jeg er afsted? Er det noget, der koster penge? Vil jeg skydive? Nu er jeg selv rigtig højdeskræk, så det regner jeg ikke ligefrem med. Eller vil man tage et dykkercertifikat? Det koster også penge. Og selvfølgelig også shopping. Det er nok der, hvor jeg kommer til at bruge mange af mine penge også. Og mad og drinks og hyggeaftener og så videre. Det er jo klart, at alt koster penge. Så lige nu, der vil jeg bare nok sige, at jeg tager 40.000 med til lommepenge. Jeg kan bruge på de her 3,5 måneder. Og gerne mere, men jeg vil i hvert fald hellere komme positivt overrasket hjem med lidt flere penge, end at jeg sidder på rejsen og skal tænke helt meget over, at jeg ikke har nok penge tilbage. Det vil jeg virkelig, virkelig være ked af. Så tænk allerede nu over også de udgifter, der kommer i form af vaccinationer, som jeg også har fået taget her. Det er nogle udgifter, som alligevel er ret dyre. Så pasfoto, det glemte jeg også lige pludselig, at det skulle jeg også styre på. Vi passer udløbet, og inden det, så skal jeg simpelthen lige have noget til at passe foto. Så jeg skal simpelthen give mig ud i det lækreste vejr lige nu. Jeg håber, at I kunne bruge nogle af mine 5 råd her til at spare op til en jordomrejse. Endelig skriv eller kommenter, hvis I har nogle spørgsmål til, hvad man eventuelt ellers skal gøre, eller hvis I har nogle råd til, hvordan man også kan spare op til sådan en jordomrejse. I må have det rigtig, rigtig godt indtil, at vi ses igen